For os der startede en vigtig udvikling tilbage i 2009, hvor vi havde en situation, som var lidt presset af døgnets 24 timer og kun 7 dage i ugen, at vi skulle finde ud af, hvad er det, vi skal fremover. Hvordan vil vi sætte os i bagstedet og bare følge med, eller skal vi sætte os i forsædet og tvinge os til at styre butikken og køre fremad? Min kone og jeg, vi gjorde en masse tanker om, hvordan det var ledes, og så en aften, der var det ligesom, at det var klar for os. Og det kan det være det gode ved kriser, det er, at man ligesom tænker, nu skal vi gøre det eller andet. Og det, der så gjorde en stor forskel for os, det var faktisk, at vi tænkte, hvad er det, der virkelig betyder noget for os? Og det, der betyder noget for os, det er, at vi arbejder med noget, hvor vi muliggør, at næste generation har lyst og mulighed for at videreføre det, vi har fat i. Og det er ikke noget, det er ikke en unik tanke. Jeg tror, der er rigtig mange svineproducenter, der har gået bag et drivbræt, eller en mælkeproducent, der har stået i en mælkegrav, eller en, der har siddet på en traktor mange timer og tænkt, bare næste generation har lyst til at videreføre det, vi har gang i. Det at lave noget, som der er mulighed for at gentage, og nogen har lyst til at gentage, det er faktisk det ypperste for mig omkring bæredygtighed. Fordi så kan man gentage de ting. Og det gør faktisk også, at vi har set nu, føler, at vi kunne se, at hvis vi drejede vores, der er en omgivelse, som efterspørger rigtig meget med grøn omstilling. Og det giver også nogle muligheder for at finde ud af, hvor er det så, at forretningen ligger i det her grøn omstilling. Og der har vi har også lavet masser af fejlskud. Vi har både produceret grøntsager, vi har lavet nogle andre ting osv., som vi ikke var dygtige til, eller hvor der var andre ting, vi gjorde. Men vi har så også lavet et par ting, hvor vi egentlig har ramt rigtigt. Det har fået os til at sige, jamen det prøver vi kræfter med og se det spændende i. Og det har bidraget til vores landbrug, selvom at vi faktisk har drejet det i en helt anden retning, end det var bare for 10 år siden.